Mit navn er Kent Mathiasen. Jeg vil lige prøve at lave et eksempel på endnu en optimeringsopgave. Her har vi et stykke papir, der er klippet ud og lagt på bordet. Papiret det er 4x bred og y høj. Vi skal finde arealet, og vi skal finde omkredsen. Bare udtrykt ved bogstaver. Arealet, det var sådan en firkantet ting der. Det er jo bare bredde gange højde. Så det er jo bare 4x. Det er det, den er bred, og hvor høj er den gange y, ikke? Så td, hvis vi skriver det sådan på matematikmåden, så er det bare 4x y. Godt. Omkredsen. Det var den side plus den side plus den side plus den side. Så det er 4x. Jamen, dem har vi to af. Skal vi ikke bare tage den et hug? 8x plus, og så er det omkredsen. Nu har jeg den side, og den side, så skal jeg den her side. Den der side, så det er y plus y, det er plus 2y. Godt. Det var jo nemt. Så sker der det i de her optimeringsopgaver, vi får altid en oplysning, for pointen er, at vi skal prøve at bygge nogle ting sammen. Og den oplysning, jeg får i den her opgave, det er, at y er lige med 2x. Godt. Når jeg skal optimere, så skal jeg udtrykke mit areal som funktion af x. Altså jeg skal udtrykke mit areal med bogstaver, men der må kun være x. Jeg må kun bruge x i de bogstaver, jeg bruger. Så jeg ved jo, areal det var 4x gange y, så jeg skriver 4x gange i stedet for y her. Det må jeg ikke skrive, men jeg har fået at vide, hvad y det er. Det var 2x, så jeg skriver 2x her. Sådan. Så kan jeg faktisk regne det sammen, sådan at mit areal som funktion af x, det er 4 gange 2, det er 8. X gange x, det er x i anden. Sådan. Det er det, hele øvelsen går ud på. Det, jeg godt kunne tænke jer, I lavede nu, det var, at der er en anden lille figur her. Den står lidt, den er lidt højere. Den er x bred og y høj. I skal finde figurens areal og omkreds. Det, som jeg gjorde før. Bagefter, hov, så får vi at vide, y er 3x. Og nu skal de, det her y er lige 3x, bygges sammen, sådan at formen for areal t kun indeholder bogstavet x, altså det er også det, vi kalder tx. Vi kan se her, facit, det giver 3x. Prøv at se, om vi kan få det til at virke.